Ja, satan. Hvad? Hvad er det? Hold nu lige op, Karla. Hvad er det? Hvad er det her? Det er bare lidt batteri. Et batteri? I skraldespanden? Altså, jeg troede, vi sad og hyggede os. Så går du og smider batterier i skraldespanden bag min ryg. Altså, skal du fuck med mit grundvand? Skal du fuck med mit grundvand, Klaas? Helt ærligt, Klaas. Batterierne i skraldespanden ødelægger den gode stemning og fucker med grundvandet.